Indiens skal jeg bekendtgøre højmessen i morgen kl. 10, det første er lidt. Og torsdag den 28. kl. 15 er der juletræ på gavnene i Trællevejens Koles afland. Og lad os så høre det hellige evangelium. I begyndelsen var ordet, og ordet var hos Gud, og ordet var Gud. Dette var i begyndelsen hos Gud. Alt er blevet til ved det, og uden det blev intet til af det, som er. I det var liv, og livet var menneskets lys. Og lyset skinner i mørket, og mørket det helt brugt med det. Der fremstod et menneske udsendt fra Gud, hans navn var Johannes. Han kom til et vidnesbyrd for at vidne om lyset, og at alle skulle komme til tro ved ham. Selv var han ikke lyset, men han skulle vidne om lyset. Det sande lys, som oplyser hvert menneske, var ved at komme til verden. Han var i verden, og verden er blevet til ved ham, og verden kendte ham ikke. Han kom til sit eget, og hans egne tog ikke imod ham. Men alle dem, som tog imod ham, gav han magt til at blive Guds børn. Dem, som tror på hans navn, de blev ikke født af blod eller af køds vilje, eller af mands vilje, men af Gud. Og ordet blev kød, og tog bolig iblandt os. Og vi så hans herlighed, den herlighed, som den enbårne søn har den fra faderen, fuld af noget. Lad os med apostlen ønske,
Fordi du har lært mig, hvad du vil, at jeg skal gøre. Hjælp mig nu, min Gud, med din hellige ånd og Jesu Kristi skyld, at jeg må bevare dit ord i et rent hjerte. Det er at troen styrkes, i et helligt levned forbedres, og mig derved i liv og død trøste. Amen.